Axel Clement har brugt det seneste år på at bygge modeljernbanen ved Hotel Krogen i Aalborg. Jamen, vi vil gerne have noget at køre på, nu havde vi altså heldigvis noget plads i haven. I alt 20 tog er med til at indvie banen. En bane, som er Danmarks største af sin art, og har tiltrukket flere udenlandske entusiaster. Go round to the other loop, and if you get problems, we'll come off. Right. Yes, very good, excellent. He's made a very, very good job of it, and I can't say more than that. I mean, he's worked very hard. I know how long it takes to prepare a track of this description. I Danmark er kørsel med damptog ikke så udbredt en hobby. En af de naturlige begrænsninger ligger i prisen. Lokomotiverne kan løbe op i 100.000 kroners klassen. Det japanske hurtigtog her koster omkring 40 til 50.000 kroner. Det, der er specielt ved den, det er, at den modsat de fleste andre, så er den faktisk kulfyret. Det vil sige, at den er ligesom de rigtige tog. Og ikke nok med, at den kører på rigtig kul, den har også en rigtig lokomotivkedel i sig. Altså de fleste, det er bare sådan en stor beholder, hvor der er ild nedenunder. Her der er der sådan en kedel, hvor der er masse fine rør i, fuldstændig ligesom rigtige tog har. Så kommer der lige et tog. Flere af dagens togentusiaster kom fra Storbritannien. Peter, og det kunne skabe en smule trafikal forvirring. You're running English style. They drive on the other side of the road over here.